Det her det er en EcoVac D-Bot Osmo 610. Og lad os lige se, hvad der er i kassen, når det er, du får den hjem. Det her er, hvad du får med i pakken. Robotstøvsugeren her har vundet flere priser for sit smarte og lækre design, men noget helt unikt ved den her model er, at den både kan støvsuge dit gulv, men den kan altså også vaske dit gulv. Så du slipper helt for at skulle tænke på rengøringen. En af fordelene ved den her model er, at den kører i lige linjer, i stedet for at køre rundt i forskellige cirkler og ikke rigtig ved, hvor den har rengjort henne. Og det gør altså, at den kommer langt bedre ud i kanter og hjørner og sikrer en langt bedre rengøring. Og derfor så kan den også bruges på alt fra klinker til trægulve, linoleum og lignende. Så det er faktisk stort set ikke det sted, den ikke kan rengøre. Den har jo selvfølgelig nogle børster, der skal monteres på den. Og de er formet som et V, som du kan se her. Og ved at de er formet som et V, så gør det altså, at de kommer langt bedre ud i kanten og giver en langt mere effektiv rengøring. Og derfor så vil de også fjerne mere skidt. Den kan jo som sagt vaske dit gulv. Og du skal altså ikke være nervøs for, at den begynder at vaske på dit gulvtæppe, da den selv finder ud af, om det er et hårdt gulv eller et gulvtæppe, den er i gang med. Når du skal vaske dit gulv, så skal du kun fylde sæbe og vand i beholderen, og så er den næsten klar. Det eneste, du så skal gøre, er at montere den her under robotstøvsugeren, og så er den faktisk klar til at vaske dit gulv for dig. Beholderen her på støvsugeren kan rumme 300 ml vand, og den doserer selv løbende under gulvvaskningen, så du skal ikke være bekymret for, at den bruger for lidt eller for meget vand til rengøringen. Du har selvfølgelig mulighed for at justere sugestyrken, når det er den støvsuger, og det kan du faktisk gøre via en app på din telefon. Så den kan sagtens samarbejde, og du kan holde øje med støvsugeren løbende, og hvilken rute den har kørt, og hvor den er henne i huset. Du har selvfølgelig også mulighed for at indstille den til en spotstøvsugning, og her skal du bare tage støvsugeren og placere den det sted, som du ønsker støvsuget. Her vil den altså ikke støvsuge hele rummet, men kun fokusere på det her lille område. Den har selvfølgelig også en trappesensor, så hvis du har flere etager i huset, så skal du altså ikke være nervøs for, at den kører ud over trappen og går i stykker. Udover at du kan betjene den med din app, så medfølger der også en fjernbetjening, og her er der en startknap, hvor du kan starte støvsugeren. Der er en home-knap, som hvor den kører tilbage til ladestationen. Der er selvfølgelig spot-funktionen, som jeg snakkede om, men så har den også det, som hedder edge. Og her vil den fokusere på kanten inde i hjemmet og også hjørnerne, så der ikke samler sig skidt og snavs der. Den kan køre i op til 110 minutter af gangen, så der er rigelig tid til at få støvsuget hele det rum, hvad du ønsker. Hvis den registrerer selv, at den er ved at løbe tør for strøm, jamen så kører den automatisk tilbage til sin ladestation, genoplader, og så kan den fortsætte arbejdet derfra. Den er som en bonus også rigtig god til dig, som har lidt allergi eller har dyr i hjemmet. Den er nemlig rigtig god til at opsamle de her dyrehår, og til dig med allergi, jamen så har den også et filter, som gør, at de her støvpartikler ikke bliver blæst ud i rummet igen. Tusind tak, fordi du kiggede med.